Kom så. Det. Ja. Sådan. Ja, fint, fint. Undskyld. Så, ja, godt. Undskyld, hvad foregår her? Nå, det, ja, det er bare mine æder. Det ender, jeg har trænet op. Det er toptrænet ender, du ser. Nej, det siger du ikke. Jo. Det må jeg nok sige. Hvad har du trænet dem op til? At spise. Nej. Ja. Prøv at se. Sådan. Se, der gør den det. Hold da op. Altså, det eneste, jeg behøver at gøre, det er at tage et stykke brød og smide i vandet og knippe med fingrene, og så spiser mine toptrænede ender, og så spiser de brødet. Hvad, det er ikke svært at, træne ænder? Jeg vil godt sige, at hvis en hel flok ænder hakker på dig på én gang samtidig, så kan det godt være temmelig ubehageligt. Ja, for pokker, det kan jeg da sagtens forestille mig. Tålmodighed. Jeg har startet med små bitte stykker, altså dem krummer, altså, og så arbejder mig op til større og større stykker brød. Sidste uge, der fik jeg en af dem til at spise skorpe. Jeg har også fået dem til at spise hånden. Nej, jo. Det siger du ikke. Ja, jeg har en idé, men det kan godt være, at den er lidt ambitiøs, men jeg vil godt have dem op i luften. Nej. Jo. Hvordan op i luften? Flyve. Nej. Det er sgu meget ambitiøst, må jeg nok sige. Ja. Du må bruge timevis hver eneste dag. Hvornår starter I dag? Tidligt. Jeg kommer herned, lige snart de er ude af ferien, så går vi i gang med træningen. Ja, det er fantastisk. Nå, jeg må desværre stikke af. Jeg har det små travlt. Nå, hvorfor det? Jeg skal ud og købe nogle billetter til en lille forestilling, en kroner-kammerat. Det lyder da meget. Hvem er med der? Claus Bue. Og det siger mig ikke noget. Hvem mere? Ja, og Finn Nielsen. Ham kender jeg godt. Ja, det lyder godt. Det vil jeg da gerne med til. Jamen, så er det nu, fordi vi har travlt det lige ved at være udsolgt. Nå, jamen, så er det. Ja, vi må have det lange ben for. Ja.